Hej, mit navn er Arne, og det er mig, der har sat gang i det her dumbphone-eksperiment, som jeres barn muligvis er med i. Jeg vil gerne fortælle en lille bitte smule om, hvorfor at jeg synes, at det her eksperiment er noget, som er rigtig relevant, og noget, som jeg tror virkelig kan give jeres barn en oplevelse, som de vitterligt aldrig nogensinde kommer til at glemme. Og tror jeg også kan give dem nogle læringer omkring dem selv og omkring deres forhold til deres telefon, som jeg tror kan være rigtig, rigtig gavnlige på lang sigt. Selve projektet det er noget, der stammer fra, at jeg egentlig selv har skiftet til en gammeldags telefon for så det er 4 år siden nu, hvor jeg havde min smartphone, der gik i stykker, og så blev jeg nødt til at bruge en midlertidig alternativ som sådan en gammeldags telefon. Jeg lagde mærke til, at jeg fik det bedre, at det gjorde nogle positive ting ved mig, særligt i sociale sammenhæng, hvor jeg selv ikke følte mig tilpas i en samtale. Så var jeg nu med en gammeldags telefon, så var jeg tvunget til at deale med de her små øjeblikke. Det var rigtig rart i sidste ende at lære at bare være i de her øjeblikke. Så jeg valgte at fortsætte med at have sådan en gammeldags telefon. Nu skal jeg sige, jeg havde ikke 100% sådan en gammel telefon. Jeg havde også en tablet ved siden af, så jeg var ikke sådan en total stenaldermand, der går helt tilbage. Jeg kunne stadig bruge mine de meget vigtige apps, men dumbphonen var min kernetelefon, som jeg brugte til daglig. Nå, men det gik altså op for mig, at der var tusindvis af andre rundt i verden, som havde oplevet nøjagtigt det samme. Der var bloggere, Instagrammer og YouTubere, som havde lavet artikler og videoer omkring, hvordan det også havde hjulpet dem. Og det var det, der fik mig til at tænke, kan jeg ikke på en eller anden måde gøre det sjovere og nemmere at skifte sådan en gammeldags telefon? Fordi det er forbandet bøvlet at skifte sig sådan her, særligt når du gør det som enkeltnippet. Så der var efterskoler og højskoler og skoler generelt. Det var en tanke, jeg kom på. Hvis man nu kunne få alle i sådan et stærkt socialt fællesskab til at skifte på samme tid, så kunne man faktisk lave en oplevelse, som var rigtig sjov, og også en oplevelse, hvor at der er mange af eleverne, der simpelthen ikke kommer til at føle sig udenfor, fordi at alle gør det. Så det var ligesom kerneting, som fik mig til at lave de første eksperimenter, som gik enormt godt, og som gjorde, at jeg blev ved med at gøre det. Og det er så årsagen til, at jeres barn nu er i gang med et dumbphone-eksperiment. Jeg håber virkelig, og jeg tror virkelig, at jeres barn kan få nogle rigtig gode ting ud af det her, og om ikke andet få en oplevelse, som de aldrig glemmer. I forhold til, når vi begynder at nærme os afslutningen på eksperimentet, fordi de her 10 dage i sig selv, det kan godt gøre en positiv forskel, og det kan sætte nogle minder, som de aldrig glemmer, og som kan skabe en vaneforandring. Men som jeg ser det, så den helt store forandring i jeres barns liv, den tror jeg virkelig kunne komme, hvis det er, at de committer sig til en mere langsigtet løsning med en dumbphone og det, jeg vil kalde en mini-tablet. Lige nu det, de gør, det er, at de kører 100% med den her sådan gammeldags dumbphone. Og det, som jeg tror, der kan fungere rigtig godt, det er, at man sådan set ikke smider sin smartphone ud, men man hiver telefondelen ud af smartphonen og kommer over i dumbphonen, og så bruger man den her som en tablet. Så det vil sige, at den vil de så kunne bruge på en måde, hvor den kan ligge helt nede i bunden af tasken, eller den kan ligge derhjemme også en gang imellem, eller den kan ligge nede på værelset. Og det gør altså, at den tvinger ikke en til at have den inden for 1 meters omkreds. Så det her, det er en løsning, som jeg tror virkelig kan gøre en langsigtet, meget positiv forandring for jeres barn. Jeg er ikke fordi, jeg vil prøve at sælge en masse telefoner til jeres barn, fordi nemlig jeres barn og jer som forældre, I får mulighed for, at I kan købe en til nøjagtigt den indkøbspris, jeg køber dem ind for. Eller en anden dumbphone. Jeg har et par stykker med, når det er, at eleverne afslutter eksperimentet. Og det er fordi, måden jeg får min virksomhed til at løbe rundt på, det er, at jeg laver forløb til skoler. Så jeg har ikke brug for at tjene penge på at sælge telefoner også. Så jeg gør egentlig bare den her sidste del med at sælge telefoner til indkøbspris, fordi jeg virkelig tror, at det kan skabe en langvarig positiv forandring. Og jeg vil for alt i verden gøre så meget jeg kan for, at der er en chance for, at det kan fortsætte. Og jeg vil meget gerne svare på spørgsmål fra jer. Rigtig, rigtig gerne. Så I er meget, meget, meget velkommen til at ringe til mig, hvis I har spørgsmål til, hvordan den her løsning måske kunne fungere for jeres barn, og måske også for jeres familie. Så kan I ringe til mig på, den hedder 40 26 12 70, og I kan også se mere på dumbphone.dk. Ja, jeg tror, at det er det.